Bodil, jeg husker lige så tydeligt den dag, du trådte ind i mit liv. Og vi to, vi skal være sammen til en af os dør. Bodil, du var totalt mest min. Ja, det var hun så overhovedet ikke, Ole. Altså, det er så typisk dig, du skal... Typisk mig, hvad vil du sige, Ole? Stop. Jeg gemmer mig. Jeg er så træt af at lave alting i det her hus. For hvem? Søs, hør du her? For den derinde. Familieterapi. Vi skal alle sammen leve som viking. Hvor toilettet henne? Den lige der. Og dit vikingenavn skal være... Far... Fiskeøje. Undskyld, hvor? Der. Fiskeøje? Der? Ligner jeg en fisk, helt ærligt? Ja, værsgo. Der er måske lidt havtasker over dig, hvis man kigger godt efter. Vi kan sagtens have det sjovt på vikingemanér samtidig med, at vi arbejder med familiedynamikkerne. Så er det altså nu, at I gerne må finde jeres barndomskærlighedsting frem. Kan du hjælpe mig et lille øjeblik? For nu skal I nemlig sige farvel til mig. Har du givet Bodil væk? Står vi sammen om Bodil? Ja! Det der, de har pakket ind derovre. Er det Bodil? Ja, Per, det er jeg bange for. Vil vi kæmpe for Bodil? Ja!